Jeg vil nu gennemgå de islamiske dogmer, dommedag og paradis helvede. Og grunden til, at jeg betoner, at det er dogmer, det er selvfølgelig, fordi vi gennemgår religionerne i henhold til Ninian Smarts dimensioner. Og tidligere har vi jo gennemgået dogmerne Koranen og Allah og Muhammed som profetskabets sejl, og ikke mindst jihad i kølvandet af Charlie Hebdo-massakren. I forhold til dommedag i islam, så ligner det jo utrolig meget det, vi kender fra eksempelvis kristendommen, men faktisk er dommedag endnu mere ekspliciteret i islam. Der er mange maleriske forklaringer i Koranen. Og dommedag betyder for muslimer verdens undergang. Guds skabelse går til grunde, og de døde vil genopstå, for så at alle mennesker skal have opregnet deres retfærdige versus deres syndige handlinger, og ud fra det skal det så vurderes, om de er frelste og altså kommer i paradis, eller om de er fortabte og kommer i helvede. Men det er ikke så lige til, som det måske lige kunne lyde, fordi Allah er heldigvis barmhjertig, i hvert fald over for muslimer, så det vil sige, at man som muslim godt kan have begået syndige handlinger og alligevel blive taget til nåde på dommens dag. Noget mere usikkert er det i forhold til al-Kitab, altså bogens folk, jøder og kristne. Det kommer an på, hvor man slår ned hen i Koranen, om man får opfattelsen, at jøder og kristne kan tages til nåde af Gud, eller om de allerede er fortabt, fordi de ikke har hørt Muhammeds budskab. Den eneste måde, hvorpå man kan spare den tid, der ligger mellem død og dommedag, det er ved at blive martyr, og det er altså også et dogme i islam. Dog skal det siges, at Muhammed skulle have udtalt, at selvmord fører direkte i helvede. I forhold til vores fænomenologiske begreber, så er det ret tydeligt, at vi i forhold til dommedag har gang i sådan en kosmos-kaos-dikotomi. Man kunne måske sige, at kosmos eksisterer, da Gud skaber verden. Han skaber den i orden, kan man sige, og at den så efterhånden glider over i noget mere og mere kaotisk, som kulminerer på dommedag, men at dommedag så er med til at reetablere et kosmos. Når de retfærdige er i paradis, og de fortabte er i helvede, ja, så er der orden i verden igen. For at eksemplificere det her med, at der kan være en vis tvivl om, hvordan man er en retfærdig muslim, og altså hvordan man dermed får adgang til paradis, så vil jeg læse et citat op af Jens Formanns Islam og Muslimerne, og det er side 28. Og Gud er nådig mod enhver, der på et tidspunkt har underkastet sig hans myndighed, altså med overbevisning har erklæret sig som muslim. Denne erklæring er det afgørende, for tro bør selvfølgelig føre til gerninger, så man bliver en god muslim. Men selvom det ikke sker, er det kun dødssynd, og kun hvis den ikke er angret, der ventes at føre til evig fortabelse. Det vil sige at provokere Gud ved at benægte hans eksistens, ved at tilbede andre end Gud, shirk, ved at tro på et nyt profetbudskab, eller ved at hævde, Muhammed er forfatter til Koranen. Andre grove overtrædelser af Guds lov fra at ignorere søjlerne til mord, utroskab og tyveri, skal også straffes, men det er kun tidsbegrænset. Anderledes ser det ud for ikke-muslimer, polyteister som hinduer og buddhister regnes for alle at gå fortabt, mens jøders og kristnes skæbne er uafklaret. Og Formann refererer til nogle forskellige surer, når han skriver det her, og det viser simpelthen bare, at det kommer an på, hvor man læser hen i Koranen, hvilket indtryk man får. Jeg har også valgt et sura. Jeg har valgt sura 7, ayat 6-9. Vi vil udspørge dem, til hvem der blev sendt bud, og vi vil udspørge de udsendte. Vi vil berette for dem fuldt vidende, for vi var aldrig fraværende. Vejledningen på den dag er sandheden. De vidst vægtskåle er tunge, dem vil det gå godt, men de vidst vægtskåle er lette, har fortabt deres sjæl, fordi de handlede uret mod vores tegn. Det beskriver jo sådan set bare det, jeg allerede har forklaret, men jeg vil godt lige understrege det her med, at vi altså er en tredjepersons form, som Allah bruger om sig selv. Muslimer vil altså opfatte, at det her er Guds direkte
ord. Det fortæller også noget om teologien, altså hvad er Gud for en størrelse? Han siger, at han aldrig var fraværende. Det vil sige, at man får sådan et indtryk, at Gud er alvidende, han er med os overalt, han ved, hvad der foregår. Det her med dommedag, det ligger sådan set også op til en anden diskussion, som også er meget præsent i islam, nemlig den, hvorvidt mennesket har en fri vilje, og dermed selv kan afgøre sin skæbne, eller om der er tale om prædestination, altså sådan en determinisme, hvor Gud allerede har fastlagt en skæbne. Der vil man også kunne pege på forskellige steder i Koranen, der giver indtryk af forskellige ting. Og man kan selvfølgelig sige, at det her med den fri vilje, man risikerer, at det sker på bekostning af dogmet om, at Gud er omnipotent og alvidende. På den anden side set, så vil man kunne synes, at der opstår det her teodicé-problem, hvis vi er prædestineret til at gøre præcis som vi gør. Altså hvorfor eller hvordan vil det hænge sammen, være retfærdigt, at Gud straffede nogen for noget, han selv har lagt i deres skæbne. Og det er altså også sådan en ongoing diskussion. På den her måde så har vi jo allerede været enormt meget inde på, hvad paradis og helvede så går ud på, eller hvad det er. Og når vi nu kender til den jødiske og den kristne tradition, så kommer det heller ikke bag på os, at beskrivelsen af paradis er som en have, og at den her have i udgangspunktet er til for de retfærdige. Og jeg har igen plukket nogle surah ud. Det her er surah 5, vers 65. Hvis skriftens folk var troende og gudfrygtige, ville vi eftergive dem deres onde handlinger og lade dem træde ind i lyksalighedens haver. Her kan man altså se paradis beskrevet som lyksalighedens haver, og lige præcis det her stykke omhandler jo faktisk den debatten skitseret ovenfor, nemlig om al-Kitab er berettiget til at komme i paradisets have eller ej. Og her i den her passage ser det ud til, at det kan de sådan set godt, hvis de ud fra den optik har levet et gudfrygtigt liv. Så har vi surah 2, ayat 25. Bring dem, der tror og gør gode gerninger, det gode budskab, at de har haver med rindende floder i vente. Hver gang de der bliver forsørget med frugt til underhold, vil de sige, det er jo det samme, som vi blev forsørget med før. For de vil få noget, der ligner. Der vil de have rene hustruer, og der skal de forblive til evig tid. Altså det vil sige endnu en beskrivelse af, hvad paradiset går ud på. Og nu ved vi også, at det angår noget med rene hustruer, hvad end det er. Og at det altså er en varig situation. Man kan også sige, at det er lidt interessant, at det her med rindende floder, altså en evig adgang til vand har betydning. Det er tit sådan, at de eskatologiske myter afspejler, i hvilken kontekst, i hvilken geografisk kontekst de er blevet til. Når man på den her måde får dannet et billede af, at paradis er en frugtbar have, hvor der er masser af vand, hvorimod, som vi kan se, helvede ofte er beskrevet som ild, ja, så er det sandsynligt, at det er fordi, det er affattet i et område på en tid, hvor der var tørke og ørkenlandskab, kan man sige, hvor man derfor oplever det sådan, at vandet er det livgivende. Der kunne være andre eskatologiske myter fra andre geografiske områder, som beskrev noget andet som kaos. Der kunne det være, at vand, ikke ild, var defineret som kaos, fordi det var det, man havde svært ved at styre, fordi man for eksempel var ofte blev hærget af oversvømmelser. Så det er jo lidt interessant, hvordan vi sådan rent historisk fra et etisk perspektiv kan se, at forestillingerne bliver formet af geografien. Som allerede nævnt, så bliver helvede beskrevet som ild, og at det altså er opholdsstedet for synderne. Surah 4, ayat 10. De, som fortærer forældreløses ejendom med urette, fortærer kun ild i maven, de vil brænde i en flammende ild.